Lars Ebbesen fra Esbjerg Gulv. Hernede på posthuset i Esbjerg, der er du som en også i gang. Hvad er det, I laver hernede? Jamen, vi er i gang med at montere trægulve. Jeg har været så heldig, at Jesper han har ringet til mig, og da han gik i gang med at projektere det lidt hernede, og han havde leget det, der ville han gerne have et møde med mig, så vi hernede. Og så sagde han til mig, at han vil gerne have en Esbjerg gulve til at lave alle gulvene hernede, og det er super fedt. Så vi er lige mand, der startede med at lave trægulvene hernede. Vi har afmonteret der var gulvtæpper og vinyl og så videre på alle gulvene hernede. Så det har vi startet med at afmontere først, og så har de brækket ned og bygget op igen, og så er vi så også kommet i gang med at bygge op igen nu her. Og det, I sådan lægger heroppe i den her afdeling, det er ikke sådan noget helt billigt gulv? Nej, det er jo lidt... Jesper vil gerne... Han ved godt, hvad han vil have. Så Jesper vil gerne have et gulv, som nærmest så slidt ud som muligt, og så rustik ud som muligt fra starten af. Så vi har igennem Timberman Danmark, har vi fundet det her meget, meget rustikke og specielle egetræsgulv, hvor der er lavet høvelspor og sådan noget i det, og lange knaster og revner og sådan noget i. Så det er et rigtig, rigtig fedt projekt, det må man sige. Hvor der overhovedet ikke bliver gået på kompromis med materialerne. Det skal bare være toppen og poppen, må man sige. Det for jer at være her i Esbjerg, det er ikke helt nyt? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Vi har, jeg vil sige, vi er rimelig heldige og har fået lavet en masse godt arbejde igennem årene. Vi var med til blandt andet at lave den nye rustik hernede i Skolegade for Christian og Dan også, og vi har lavet nogle lejligheder nede oven på Bones for HC ude for Phoenix i Varde også og sådan noget. Og vi har egentlig en del arbejde her i Esbjerg også. Mest erhverv, vil jeg sige, men også nogle afslipninger egentlig. Men også andre byer end Esbjerg? Ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Vi kommer heldigvis over hele Danmark. Og lige pt. Er vi faktisk også i gang i Silkeborg og i Herning med at lave to nye diskoteker, også for Christian og Dan. Så der er vi meget privilegeret, men det er også et klap på skulderen i hvert fald, tager vi det som, fordi vi laver noget godt arbejde, og det er jo et stort tillidsspørgsmål, som jeg ser det i hvert fald, at vi får lov til at være en del af sådan noget som det her. Altså, at man kan få lov til det, det synes jeg, det er super, super fedt. Det er trods alt noget, der skal fungere, og noget, der bliver smidt mange penge i, så det er vi rigtig glade for. Men nu er du som sagt ved at lægge gulv her. Har I også lagt anterne indtil nu? Jamen, nu starter vi heroverfra. Det er heroverfra, og så ned, det ligesom bliver færdigt. Heroppe skal der lægges trægulv, og så skal der lægges noget vinyl i baren, og så ind i, når det kommer ind bagved herinde, skal der også lægges trægulv. Så skal vi have slebet en trap heroppe fra anden sal ned til første sal, så skal der lægges trægulv, og vi kan der skulve ned på første sal, og så helt nede i stueplanen faktisk, hvor de gamle skranker var på det gamle posthus, har vi lige lavet sådan en repop eller noget, hvor der bliver noget bord og noget, men det kan vi lige prøve. Vi kan prøve at gå ned og kigge på det, Kim. Jamen, så er vi kommet i stueplanen, hvor Butch & Birgit Joint skal være herovre i den ene side. Og her har vi så, er vi i gang, vi er ikke helt færdige med det endnu, men vi er i gang med at beklæde Butch & Birgit Joint tribune, hvor man skal sidde her og spise. Og det er så planen, at man kommer sofa på her, og så sidder man her og spiser med bord og kan kigge ud over restauranten og det, der kommer ind. Og det har vi beklædt med noget vinyl her. Og på sparken og så her på fødder, hvor folk skal sidde med fødderne og sådan noget. Så det skal nok blive super, super godt.